I 8 måneder har de været i gang i skurvognen for enden af Bådsmandstræde. 3 medarbejdere fra Københavns Kommune, som tilbyder deres hjælp om stort og småt til unge, der har deres gang på Christiania. I torsdags fik offentligheden lejligheden til at kigge med. Her kan man få hjælp til at komme tilbage i skole, få kontakt til sin familie igen, blive fulgt hjem, hvis man har det rigtig dårligt, få støtte til at starte i nogle tilbud, bruge en computer, få et klippekort eller en rugbrødsmad. I skurvognen er der altid tid til en snak med en voksen, som tager en alvorligt, og man kan som ung komme her både om aftenen og om dagen. Vores mål var at gøre en forskel for de unge, som kommer fra hele byen og bruger Christiania på godt og ondt. Vores start og de første måneder gik med at holde møder i lånte lokaler, at sidde på bænke, spise burger på Nemo, drikke kaffe på munden, snakke med unge både om natten og om dagen. Nogle gange at løbe, når der var razzia. De vigtigste for, at skurvognen og alt det, der foregår her, bliver en succes, det er jer. Det er jer, der kommer her. At I gerne vil være med til at lave bare en lille smule forandring en gang imellem i jeres liv. Og det tegner godt. Hytte sagde det selv. Der er rigtig mange unge, der allerede er begyndt at komme her i de måneder, den har været her. Så for at gøre lang historie kort. Tillykke med vognen. Rigtig god arbejdslyst til jer alle sammen. Det her er et helt særligt projekt, hvor der går 3 hver dag og kigger rundt på Christiania, tager kontakt til de alleryngste og spørger, om de har brug for hjælp. Og det kræver mere, end hvad en almindelig kommune kan. Det kræver, at man er der morgen, middag og aften, og det har de været det sidste halvår, og de har fået den kontakt, de skulle. Jamen altså, vi kan først og fremmest være der, hvor de unge er. Altså, målet med projektet er jo at forsøge at give nogle unge, som har svært ved at finde ud af, hvordan de skal komme videre, eller hvad man skal sige. Så man stangleder lidt her på Christiania, kan man sige, give dem en håndstrækning eller en snak, eller hvad nogle voksne, de kan komme og snakke med, og så støtte dem i at kunne gøre noget andet, end det, de gør. Den vigtigste opgave bliver at få tiltrukket dem, der har brug for hjælp, og få dem gelejtet videre derhen, hvor de kan få mere hjælp, end der er på Christiania. Hvis det nu er skolen, de skal tilbage til, så er det at finde vejen tilbage til det, fordi det er jo super at hænge ud her, men det er ikke alle, der kan det, og det er ikke alle, der kan holde til det. Vi er opsøgende på Christiania. Og det er primært i forhold til unge, som kommer udefra, altså ikke Christianias egne børn, men unge, der kommer udefra og bruger Christiania. Og der kommer jo rigtig mange unge og bruger Christiania på nogle fede måder, og det er super godt og sådan. Men der er også nogen, som er rigtig sårbare, og som godt kan lidt blive glemt i herude. Altså, man kunne sige, hvis det var et andet boligområde, så ville det være en boligsocial indsats. Men det er det bare ikke, fordi det kan man ikke kalde Christiania. Christiania er et helt særligt sted, og det her er et helt særligt tilbud. Der findes ikke andre steder, så vidt jeg ved, hvor der bare står en skurvogn, og så er der 3, der bruger deres tid på at gå rundt hele tiden og opsøge og få de unge i gang. De er her morgen, middag og aften. Man kan ringe til dem om natten, hvis der er brug for hjælp der. Så jeg kender ikke andre, der er lige så særlige, lige så dygtige. Jeg skal starte på noget, der hedder FUG, som jeg har fået hjælp af det der vilde liv der. Og hjælp til at starte på noget, der hedder FUG på Ingehavplads. Det er produktionsskole, hvor man kan lave forskellige ting som dans og gymnastik og køkkenlinjer og alle mulige forskellige sjove ting. Altså det er selve det at kunne etablere sig med en skurvogn og nogle helt få pædagoger, som så er her, når det er relevant og går ud og hjælper, så er det jo en meget billig løsning bare at have 3 ansatte. Også i forhold til, hvad det løser af problemer, at det giver det tilbud til de unge, at de kan se, at der er nogen, der vil dem og kan dem. Når du sidder op på et kontor med en sagsbehandler, eller hvad man nu gør, ikke? Så er det lidt sådan, okay, du sidder her, men når man ligesom er herude, så kommer de til en og spørger mig, hvordan man har det, og lige går en tur og taler med dem om det, forskellige ting og sådan noget. Så hvornår skal du starte på produktionsskolen nu? Efter sommerferie. Man går der et år, og så kan man så komme videre på en teknisk skole, eller hvad man nu har valgt at være, ikke? Jeg vil gerne være kok, så komme på hotel- og restaurantskolen.